Vi står her nord for Randers, og jeg har en slagtsvinejendom, hvor vi driver 250 hektar, og så feder vi en gris til slagteriet. Vi dyrker vinterbyg, vårbyg, raps og hvede og rug. Jamen, som det ser ud lige nu der, hvis det ellers vil bringe held ind til høst, så er vi rigtig godt tilfreds. Ja. Og hvordan, hvad er hemmeligheden her? Fordi vi er jo på en lettere jordtype, hvor man måske ikke altid ser de her kraftige gode marker som lige. Jamen, der er ikke så meget hemmelighed i. Jeg tror bare, det handler om, det at komme ud i en fart. Det er, at vi får sået tidligt. Vi får behandlet den i efteråret mod det græsukrudt. Vi får behandlet den når man gerne i efteråret. Vi får holdt lusen nede. Og det kan vi særligt, hvis vi hjælper den der app, I er kommet med. Der, hvor vi kan tage lokaliteten ind. Foråret, det allerførste, man tænker på, det er at give rapsen gødning. Og så giver man vinterbyggen gødning. Det hænger bare sammen, det der. Og det er det, jeg ser, altså, og den skal have en stor mængde tidligt. Ja. Det er det, jeg tror, at vi får skudt rigtig godt i gang med. Og det er virkelig også vores erfaringer, fordi de er jo kraftigt etableret fra efterår og god vinterfest og alt det der. Og det er der med rodnettet, men det betyder også, at de står gerne vil have noget kvælstof tidligt. Og det får man også maksimalt ud af, også inden det bliver for tørt. Så det passer jo fint med din strategi der med sammen med rapsen og give den gødning. Jeg synes også, når vi står og kigger ned i den nu, altså den er utrolig ren også for svampe. Den er meget ren. Ja. Og der er ikke skoldplet eller rust eller noget som helst. Vi kører rigtig tidligt første gang med en ProLine Expert. Og som der var en, der engang sagde til os, det var, at første vinterbygsprøjten skal altid være inden vårbyggen kommer op. Og det må vi så se, om vi kan nå jo. Men det er i hvert fald der omkring, at vi starter ud. Og der har vi så vækstreguleringen med på det hver en tidspunkt. Og så kører vi jo, når stakken lige stikker frem, så kører vi så sidste gang. Og hvor vi så behandler den, hvor vi så også behandler for akselknækning. Så det er egentlig to sprøjtninger, der gør, at den ser så fin ud her? Ja, to samme sprøjtninger, det har vi hver år. Ja. Og vinterbyggen kan vi som regel altid høste tørt, det her midt i juli. Så vi får fyldt hele bunden op med rigtig tør, fin korn. Og derved så har vi jo så muligheden, når vi så høster vorebyg, vi hælder oveni, så får vi blandet op. Og det er det, der kompenserer, hvis kernerne de er mindre ved det en 6-gradet kontra en vorebyg, vi står med. Så når vi får blandet op, så ser jeg ikke det som et problem. Faktisk kun en fordel i fodret til genostruktur. Det gør jo, at mavesundheden er bedre ved den gris. Ja. Så, ja. Så det har sin fordel, ja, på den måde? Det mener vi heroppe i hvert fald. Men jeg synes, den, hvis du først har fået en veletableret hybrid vinterbygge fra efterår, der får sat en masse sideskud og noget, så er udvindringen ikke det, der er et problem, hvis Nej. Den er veletableret og kommer kraftigt fra start.